Hej igen, Abel. Tak for, at du vil være med til endnu et program. Denne gang har vi valgt et andet emne, som er højst aktuelt over hele verden. Og det handler ikke kun nødvendigvis os som adventister, synedes adventister eller kristne. Det handler om denne kommende religiøse forfølgelse, som på nuværende tidspunkt rammer mange steder, også muslimer, men kristne og andre religiøse grupper, som er i verden. Så det vi siger, og det er igen noget, som de fleste mennesker, hvis man gør sig umage at studere og følge med, hvad der sker i verden, det er jo, at tendensen eller trenden i verden i dag, det er mod religiøs forfølgelse. Og det er meget overraskende, fordi mange mennesker forventer, at i det 21. århundrede, vi lever i opløsningstiden. Teknologien, kundskaben har vokset sig meget stort. Friheden til at rejse. Mm. At bare nogle af de her få aspekter, som jeg har nævnt, det burde jo, og den viden, vi har i dag, for at tilføje det også, det burde jo bidrage til, at denne religiøs frihed, som nu engang blev etableret, blandt andet i USA, som en republikansk stat, hvor adskillelse mellem kirke og stat garanterer religiøs frihed og har spredt sig så senere efter pavemagtens fald til Europa og resten af verden, at det burde have været en naturlig tendens, og at religiøs friheden burde fortsætte og vokse med tiden. Men desværre er det ikke det, der sker i verden i dag. Mm. De tegn, vi ser i verden i dag, en af de første artikler, jeg har, og det er fra den 10. september, Newsweek her, hvis den kommer op på skærmen, der peges på, at Kina er på vej til at faktisk fjerne, tage ned kristendommen. Der står her, at myndigheder brænder Bibelen og ødelægger kors, mens den religiøse frihed synker. Mere sådan eller mindre direkte oversat fra engelsk. Der er en link her, så man kan gå og kigge mere på artiklen. En opsummering her fra artiklen. En kristen pastor i byen Nanyang fortalte, hvordan myndighederne i september, og det er 2018, rensede hans kirke og brændte bibler, kors og møblerne i kirken. Så det er direkte bevis på, at der sker noget. Og jeg vil ikke generalisere over hele Kina. Jeg har selv været en del gange i Kina, men der sker noget nogle steder i Kina, hvor Kina, China Aid, som er en international organisation, har også videre optagelser af, hvad der ligner brændende bibler og formularer, der opfordrer folk til at afstå fra deres tro. Artiklen peger også med en kommentar fra Human Rights Watch, som nok de fleste kender eller har hørt om, at de tilbageholdte i politiske uddannelseslejre holdes uden en retfærdig rettergang, hverken tiltalt eller dømt, og har ingen adgang til advokater og familier. Og myndighederne forklarer denne situation ved at sige, at disse foranstaltninger i Xinjiang, som er selve delstaten eller området, havde til formål at fremme stabilitet, udvikling, enhed, levebrød og ved at afslutte etnisk separatisme og voldelige terroristkriminelle aktiviteter. Det er i hvert fald det, som myndighederne. Og det lyder jo kendt efterhånden. Myndighederne kan jo altid gemme sig bag disse såkaldte terroristkriminelle aktiviteter. Alle og enhver står sit i dag selv, og i Danmark eller her i Norge kan næsten noget som helst blive anholdt på det her baggrund, hvis man er mistænkeliggjort. Men tilbage til hvad der sker i Kina, det lyder jo som en diktaturstat. Ja, og kanskje det landet, som har mest religionsforfølgelse, er kanskje Nordkorea. Ja. Jeg vil så pege, jeg har ikke taget det med i vores program her, men der findes en liste over, som den kristne internationale organisation har lavet, som hedder Open Doors, ja. Over de lande. Og læste med de øjne, som måske skal være lidt mere neutral, denne liste.
Fordi Open Doors bygger nogle af deres bedømmelse på, på data, som ikke, jeg vil ikke sige, at det er enten fake news, men det jeg har læst, altså der bygges på data, som ikke er altid nødvendigvis troværdige i den forstand, at som Bibelen siger, der skal fra tre vidners mund, så har vi jo data kun fra en kilde, så er det ikke nødvendigvis sandfærdigt. Så det er i hvert fald min opfordring. Mm. Men i hvert fald, det er en af de organisationer, som har listet de 50 lande i verden, som er de mest forfølgende, i hvert fald over for kristne. En artikel her fra Washington Post, jeg har taget det med her, og det kan være, der er nogen, der undrer sig over, jamen, hvad har det med det, vi snakker om? Denne artikel handler om, at House Speaker Paul Ryan, det lykkedes for ham at vælge en jesuit som kapellan i den amerikanske kongres, repræsentanthus, undskyld. Og denne person, Patrick Conroy, indrømmer, at den tilgang, der indkapsler formålet og den mission, som jesuiterne blev skabt til. Og han tilføjer, at jesuiterne var ikke på udkig efter dette job og for denne stilling, men det var naturligt, sagde han, til en katolsk nyhedstjeneste. Han fortsætter med at sige, at det er i vores DNA og sikkert, hvis du har en jesuit, det vil være til hjælp for kongressen, mænd og kvinder og det arbejde, de laver. Jesuiterne, forklarede han, var engang åndelige vejledere og nogle gange rådgivere til prinser og konger i Europa, så det er ikke en usædvanlig rolle, de spiller. Vores måde at operere på er at være involveret i verden, engagere os på en måde, som kan påvirke det gode for de fleste mennesker, siger han. Den anden og mere enkle forklaring er, at huset selv er dengang John Boehner ledte efter en kapellan og ønskede specifikt tilføje en jesuit til jobbet. Og det, som er tankevækkende, når vi taler om netop det her, og vi kommer ind på det, hvad har det her med religiøs forfølgelse. Mm. Og det er netop fordi i denne bog, som vi blandt andet uddeler gratis her i Light Channel, Den Store Strid, skrevet af Ellen White, der nævnes specifikt disse ting her. Det som Patrick Conroy, som på nuværende tidspunkt også er kapellan i det amerikanske repræsentanthus, at jesuiterne, der ligger i vores DNA og sikkert at være åndelige vejledere og rådgiver til prinser for konger i Europa. Ja. Det står i denne her bog. Mm. Okay. Det er nærmest overret. Mm. Okay. Og jeg vil så understrege igen og påpege, at bogen er skrevet for hvor mange år siden? Ja, over 100 år siden. Over 100 år siden, okay. Mm. Artiklen er fra september 2018. Mm. Okay. Så den profetiske udtalelse, som Patrick Conroy kommer med her, den er næsten, man skulle næsten... Han må have læst den bog. Han må have læst den her bog, så må han jo næsten opfordre ham til at citere Den Store Strid, ja. Fordi han udtaler sig jo netop med disse profetiske ord. Men kan du skyde lidt ind, hvad har jesuiterne med religiøs forfølgelse at gøre? Ja, vi vet jo at jesuiterne blev jo dannet som en motvægt mod reformationen i 1540. Så det ligger i DNA'en for jesuiterordenen. Deres højeste og primære formål var at bryte ned protestantismen og på en måte genindføre katolicisme. Det er jo det, som er deres hovedmål. Ja. Bryte ned protestantismen, og som et ledd i det, så har det jo været religionsforfølgelse i hele middelalderen. Hvor jesuiterne har, og i dag er jo jesuiterne, de har jo fått som opgave at skabe dialoger mellem kirkesamfund, slik at de skal forene sig i denne økumeniske bevægelsen. Ja. Så tilgangen til den religiøse verden, vi har koblet jesuiterorden, som efter eget udsagn, det er en del af den katolske kirke,
Og Ignatius Loyola, som var en af grundstifterne af Jesuiterordenen, i hvert fald, det ligger i deres trosbekendelse, at de er kristne og det tilbeder Jesus. Måske er det måske, eller det er jo for nogle eller for mange mennesker lidt afspurgt at komme ind på det her. Vi skal nok komme tilbage til det. Jo, men vi har jo, det blev jo sagt i den norske TV, da Pave Frans ble pave, at han er jesuit. Mm. Og da begynte folk at spørre, hvem er disse jesuitene? Mm. Og da har vi jo, vi har lagt ind en film om på vår internetside, endtime.net, som heter Pave Frans, en jesuit. Mm. Og der går vi gjennom denne eden, som alle jesuiter må aflægge til paven, yeah, før de går ind i sit embede. Yeah. Og der bruger de jo alle midler for at nå sine mål. Og de vil knække protestantismen, de vil skabe revolutioner og kriger for at knække protestantismen og genindføre katolicisme i verden. Ja. Og igen i denne bog, som vi uddeler gratis, den store strid, der er en del historiske fakta, som beskriver jesuiterorden gennem historien. Ja. Og disse fakta her, de kan jo genbekræftes i andre historiebøger, så det er ikke ren og skær spekulationer eller noget, vi sidder og finder på her og nu. Det kan være, at vi kommer ind på det lidt senere, men grunden til, at jeg også påpeger på, hvad der sker i den amerikanske politiske liv, det er netop det, som han fint præsenterer, det er jo, at en af deres primære opgaver også har været at infiltrere eller forsøge at komme ind i disse stillinger, som har en kolossal påvirkning på verdens gang, på verdens politik. Mm. Både politik og økonomi og religion. Og religion. De infiltrerer sig på alle planer i samfundet. Ja. Og det er måske heller ikke mange, der har gjort sig umage til at undersøge, at den nuværende EU-præsident eller EU-parlamentspræsident Juncker også er jesuit. Men også de tidligere EU-parlamentarikere, andre, Manuel Barroso, har også tilknytning til jesuiterordenen, ja, ja, og andre. Mm. Jeg har en anden artikel her, som er fra Christian Today, en velanset kristen tidsskrift, baseret i USA, men international, som peger på, at det er fra 12. januar 2018, kristne under angreb, fordi den nuværende præsident, den statsminister i Bolivia, ønsker at komme med en lov, som jeg skriver videre her, sætter sammen kriminelle grupper og religiøse organisationer og forbyder folk, der forsøger at rekruttere andre til at deltage i væbnede konflikter eller religiøse og tilbedelsesorganisationer. Og det kan betyde, at gadeforkyndelse er forbudt, og endda invitere nogen til en kristen begivenhed kunne tælle som en lovovertrædelse. Loven vil have indflydelse på både katolikker og andre kristne, som udgør omkring 19% af befolkningen, eller 2 millioner mennesker. Og hvis vi var i Bolivien, så ville det betyde, at det kunne jo have været ulovligt at mødes og lave netop dette program, som vi gør nu. Mm. Jeg vil så skynde mig at understrege, at efter international kritik og pres, så har Boliviens præsident trukket denne lov, i hvert fald sat den på standby. Så på nuværende tidspunkt, og det er noget, jeg ved fra mennesker, fra personer, som lever i Bolivien, på nuværende tidspunkt er loven ikke trådt i kraft. Fortælle lidt, hvad slags hensigter de har alligevel. Ja, ja. En artikel, som jeg har taget frem her igen, det er fra september 2018. De fleste mennesker kender nok G20-topmøderne, hvor disse 20 landes mest industrialiserede lande mødes en gang om året. Jeg mener, det foregik i Schweiz i år, hvis jeg ikke tager fejl. Jeg husker ikke helt. Nej, jeg tror, det var i Argentina. Også i Argentina? Argentina, okay. Ja.
Men i hvert fald denne artikel, som... Og det var ikke bare i Argentina, men det var den 25. september. 25. september. I år 2018. Ja. Og det var spesielt hvorfor det var 25. Ja. September. Det skal vi komme tilbake til. Ja, ja. Den har jeg faktisk ikke fanget den med, men det er rigtigt, ja. Fredskonferencen i Buenos Aires som tema, og nu tager vi lidt norsk. Der er nogle norske kommentarer her. Jeg har gjort mig umage til at få danske det, men der er temaet var bygge overenskomster for bæredygtig udvikling. Det hedder på dansk. Og man har drøftet blandt andet klimaforandringer, uligheder og flygtningestrømmen, immigration, bekæmpe ekstremisme, bygge fred og menneskerettighederne. Det er i hvert fald det, som man har drøftet på disse møder. Jeg stopper lige her og går lidt udenfor den artikel og dette topmøde. Jeg stiller spørgsmålstegn. Er det muligt at nå til en fælles erklæring blandt så mange forskellige religioner? For hvis jeg sad her ved bordet med en hindu, eller en muslim, eller en buddhist, en ateist, kunne det ikke tænkes, at sandsynligheden for, at vi så vidt forskellige på moral og etik, det var så langt fra hinanden? Når vi taler om menneskerettigheder, og tager en, lad os sige, en fantasitur til Saudi-Arabien, som bygger på en af de mest ekstreme grene af islam, som hedder wahhabisme. Kan du som kristen sidde ved bordet med en fra Saudi-Arabien, som går 100% ind for wahhabisme, og tale om menneskerettigheder, kvinderettigheder, eller andre former for rettigheder, eller flytningestrøm og alle de her aspekter? Så hvordan siger du, at denne pluralistiske tankesæt, denne pluralistiske form for at forsøge at bringe fred i verden, kan faktisk være drivkraft? Er det muligt? Ja, det er jo det, som på denne G20-møte, hvor de da har internasjonal forum for bærekraftig utvikling, så er det jo liksom målet var der både fra paven, hvor de hadde paven kom fram på skjermen der og ga en appell om at vi må arbeide sammen for en felles, for en fredfull samarbeid. Og like efterpå så kom det en jesuit som heter Pedro Barreto. Han sa akkurat det samme, at vi må arbeide for et fredfullt samarbeid mellom religionene. Ja. Og det som er i dette, vi snakker nå om den økumeniske bevegelsen, hvordan de forsøker å forene alle kirkesamfunn til en enhet. Mm. Og der er det sånn at de prøver å få enhet på de punktene som de har felles, som de kan enes om. Mm. Og de andre punktene, de skyver de liksom bak ryggen, og så lar de det. Det er ikke så farlig liksom, bare at de kan forenes på noen punkter som er viktige for dem. Og på den måten så mener de at de har enhet. Ja, og jeg vil lige skynde mig at sige, at grunden til igen, vi kobler disse artikler og disse udtalelser med religiøs forfølgelse, det er jo fordi, man har jo denne tankesæt bag disse møder, bag disse såkaldte interface, interreligiøse møder. Tanken er jo ønsket, lad mig sige det sådan, at jo netop for at fjerne eller gøre meget for at forminske religiøs forfølgelse verden over. Så man håber og tror, at ved disse møder, at man vil jo være i stand til at komme til nogle fælles erklæringer, så de forskellige organisationer, de forskellige religioner, de forskellige regeringsledere verden over, som deltager i disse møder, vil tage det her alvorligt. Det er i hvert fald det ønske jeg fra nogen, at tage det med hjem og gøre noget ved det. Således som man forhindrer religiøs forfølgelse verden over. Men det er klart at dette er en smart måte å gjøre det på, for å senke standarden i de forskjellige kirkesamfunnene. Mm. Og det er det man ser, at standarden senkes i de forskjellige religiøse kirkesamfunn, fordi de konsentrerer seg om de punktene som de kan ha felles.
og andre viktige punkter som har med vår tro å gjøre og Bibelens tro å gjøre, de blir som sagt da altså liksom skjøvet til side. Men er det ikke viktig for fredens skyld altså at gå på kompromis? Ja, altså Jesus han gikk jo aldri på kompromis. Og det gjorde heller ikke de som var trofaste mot Guds ord. Det er jo vi oppfordret også til at vi må ha en Herre, en tro og en dåp, og det skal være på Bibelens grunn. Og hvis ikke du kan skape enhet på Bibelens grunn, så blir det kompromisløsninger, og det fører ikke fram. Men nå er det sånn at det er ikke kristne alle som er til stede her. Der er Nei. Både muslimer står der ja. Her. Hvis vi lige tager den næste slide, så står der her, at biskop Carlos Malfa læste op et brev fra paven. Han viste også en film af pave Francis, hvor han sagde, for at få fred i verden, så må vi jo have dialog sammen for at undgå misforståelse og finde rigtige løsninger. Og det er i sig selv, det er den vej. Altså, hvis du skal finde en løsning, i hvert fald i konfliktsituationer, så er dialog første skridt. Ja da, men altså i alt så har vi jo alle dialoger bør baseres ut ifra Guds ord. Mm. Fordi her er det mennesker som setter opp menneskelige retningslinjer. Så det du egentlig peger på, at folk er mer eller mindre er Bibelen udeladt fra disse møder? Ja, det, altså mer eller mindre, ja, fordi at vi har jo allerede sagt at de bare tar de punktene som de kan enes om, og de andre skyver de bort. Mens den hele skrift er innblest av Gud, og nyttig til overbevisning, til rettledning for oss mennesker. Ja. Og hvis ikke vi gjør det, så blir det enhet på kompromisløsninger, på flertalsbeslutninger, som ja. Mange ganger ikke er et så, sier Herren. Ja. Så dermed har man jo ekskluderet en løsningsmulighed, hvis man, som jeg forstår det, du siger, hvis man alene bygger på Bibelen. Fordi Bibelen er kompromisløs. Ja, og det er derfor også jeg mener, vi har jo, nå er jo vi syvendagsadventister, og vi står for det som vi finner her i Guds ord, som standard for vår tro. Men vi ser at det er også et frafall innenfor vårt eget kirkesamfunn, sånn som det er i alle andre kirkesamfunn i dag, ja. Hvor verdens innflytelse har sneket seg inn. Ja. Og vi ser også at vi har også syvendagsadventistene, da, som heter Adventkirken i dag, de har også sin representant der, høytstående, som er fra det øverste organet innenfor syvendagsadventistene. Akkurat som høytstående representanter for pinsevennene eller andre kirkesamfunn er med der. Og vi synes jo det er veldig trist at for eksempel Ganu Indiop, da, som var med på dette her. Og jeg vil si litt mer hvordan, vi leste jo her at vi blir ført vill av pavemaktens trolldom. Den har en så smart strategi at de fleste klarer ikke å forstå hva de egentlig holder på med. Men her oppe på podiet, der hvor jeg har sett den filmen, og bilder av dette som skjedde der i denne fredskonferansen G20 Interface Forum. Jeg har et billede her, hvis den kommer opp på skærmen. Ja, det må vi ha med. Ja, nettopp, og der har du den plakaten der med G20 Interface Forum. Og så står det noe videre der, altså at de bygger på, skal vi se, hvor er det, det er altså, ja, det er, de er liksom for bærekraftig utvikling. Interface Forum for bærekraftig utvikling. Og det er interessant, fordi det var nettopp det som skjedde den 25. september i 2015. At FN lanserte denne Agenda 2030 for bærekraftig utvikling. Og det var akkurat nå den 25. september 2018 at de hadde denne G20-møte og G20 Interface Forum, hvor de skal ha for bærekraftig utvikling. Så det er derfor de snakker om disse emnene her som du listet opp. Om fred i verden, altså, hva var det du sa, om flyktningestrømmen og ulikheter og immigrasjon og bekjempe ekstremisme, det er jo også interessant.
og bygge fred og menneskerettighederne, og dette er jo ligesom det, som FN og Vatikanet står for at få en fred i verden. Men de kæmper jo for menneskerettigheder. De kæmper jo for religiøs frihed. Men de menneskerettigheder, som de har, det er deres menneskerettigheder. Det er de, som har sat op regler for, hvad slags menneskerettigheder de vil have. Som blandt andet fjerner privat ejendom. Ja, ja, fordi at hvis du ja, det, jeg ved ikke hvor mye vi skal gå ind på akkurat dette med menneskerettigheder, men jeg forstår det sådan, at det er mennesker og FN, som sætter op standard for, hvordan vi menneskers relationer skal være. Mm. De sætter ikke op Bibelens relationer, hvordan det skal være, retningslinjer. Men de sætter op sine egne retningslinjer, som ikke er i harmoni med Guds ord. Mm. Ja. Ja. Det næste som... Jo, jeg vil, kan jeg få lov at sige lidt til om dette møte, fordi det var lidt interessant, fordi de har en anden plakat der også, hvor det står to lam, som står mot hverandre med hovedet, sådan som os. Og så er det en vegg, to vegger liksom mellom dem. Så de får ikke noen relationer. Så det er det de forsøger her, at de skal ta bort den veggen, så at de skal få økumenisk enhet mellom disse kirkesamfunnene. Og så på scenen videre der, så var det to flagg. Det ene flagget, det var fra den katolske kirke i Argentina. To spørsmål. Og et fra Vatikanet. Mm. Hva tenkte du? Mm. Var det noe du tenkte i den forbindelse? Denne vegg som du nevner, ja, er det adskillelse mellom kirke og stat, som man ønsker å fjerne? Jeg tror det er adskillelse mellom de forskjellige kirkesamfunn i dette forum, hvor de forsøker å bryte ned veggene slik at de skal bli en enhet. Men det vil jo kun lade sig gøre en pluralistisk tankesett. Ja, og det blir ikke på et, så sier Herren. Og det betyder jo også, som jeg har det på den slide her, hvis den kommer op på skærmen, hvor paven nærmest lykønsker og ser, at denne forsamling er en universel familie, hvis den kan komme op på skærmen. Hvor der står her, at både adventister, katolikker, jesuiter, jøder, muslimer og hedninger, de evangelikale og så videre, vi er alle sammen en universel familie. Ja, og derfor så, ja, vær så god. Og hvis man ser igen verden fra en pluralistisk synsvinkel, hermed har man jo så sagt, at absolut sandhed eksisterer ikke. Og dermed har man jo også skudt ned en guddommelig entitet, som er absolut. Ja. I min verdensanskuelse, når jeg tager Bibelens briller på, hvis jeg var muslim og tog Koranens briller på, så ville jeg med det samme stå af denne her det platform her. Ja. Koranen ekskluderer alle andre guder og alle andre religioner, islam. Ja. Kristendommen, som bygger på Bibelen alene, ekskluderer alle de andre religioner. Men det som er interessant i denne sammenhængen, synes jeg, er at det nå blir alle kirkesamfunn som er med i denne økumeniske bevegelsen. Og det er jo nesten alle. De blir akseptert nå som kristne. Og så er det alle andre da som liksom ikke arbeider innenfor disse organiserte kirkesamfunnene, de blir kalt for sekter. Og de skal bekjempes. Og det er der, hvor vi begynder at glide stille og roligt ind på egentlig vores emne tilbage, som hedder religiøs forfølgelse. Så igen, hvis der er nogen, der undrer sig over, jamen vi kommer på et sidespor her. Nu taler vi om noget, som tilsyneladende virker til at være fantastisk godt. Mm. Der foregår dialog, og det er fint. Ja. Gud indbyder til dialog. Ja. Og dialog er den første skridt mod fred og fordragelighed. Men det er bare det, at den dialogen, den bygger ikke på den faste grundvold. Yeah. Den bygger ikke på Guds ord. Mm. Den bygger på katolikkenes premisser for å bryte ned protestantismen og de selvstendige nationer. Så skismen eller konflikten opstår, og det er egentlig det, jeg ønsker at bidrage eller
trække vores program til her. Konflikten jo opstår, at allerede nu er man jo nået til nogle fælles erklæringer, som vil jo have en politisk betydning, også lovgivningsmæssig betydning senere hen. Ja. Disse møder kan godt betragtes på nuværende tidspunkt. Man kan sige, okay, jamen det er en flok mennesker, religiøse mennesker, imamer eller præster, eller hvem de nu er. De mødes rundt omkring i verden, og de har nogle møder, så er det det. Mm. Men læg mærke til, at disse mennesker har også politisk indflydelse i deres bagland. Ja, vist. Og det vil jo på et eller andet tidspunkt, under et eller andet form, så vil den jo have en betydning for dit og mit liv. Mm. Selvom vi lever her i Skandinavien, hvor der stadig er religiøs frihed. Og det andet aspekt er jo, at jo netop man har jo ekskluderet Bibelen som værende absolut sandhed. Ja. Man har jo sådan set ekskluderet alle de andre hellige skrifter fra disse samtaler, som værende Koranen, ja, eller de hinduistiske eller de buddhistiske skrifter, og har sagt, vi finder sammen. Det ligger i os, vi kan selv finde en løsning for denne verdensfred. Jeg vil gjerne komme litt tilbake til disse små grupperne, disse sektene, som altså arbeider utenfor de organiserte kirkesamfunnene, som ikke er liksom kontrollert av de organiserte kirkesamfunnene. Mm. Her står det her fra The Vatican Insider. Trøbbelmakerne, de små grupperne. Pave Frans sier, og nå kommer et sitat fra Pave Frans. Alle religioner har fundamentalistiske grupper. Mm. De er små religiøse grupper som har fordreid og gjort religionen syk, og som et resultat så driver de krig. De har forårsaket splittelse i fellesskapet, som er en form for krig. Og slike fundamentalistiske grupper har vi i alle religionene. Disse er alltid små grupper, og en fundamentalistisk gruppe, selv om de ikke slår noen eller dreper noen, så er de voldelige. Den moralske holdningen av fundamentalistene er voldelig i Guds navn. Mm-hmm. Så det som på en måte utspiller seg nå, er at alle disse små gruppene som på en måte ikke er kontrollert av de organiserte kirkesamfunnet, og som ikke er med i dette økumeniske spillet, og som arbeider imot denne økumenismen fordi at de vet at det er den katolske kirke som står bak. De blir nå angrepet som de sektene som blir kalt for fundamentalister, ekstremister, hatforkynnere og så videre. Så du ser en oppfordring til en fremtidig forfølgelse her? Av bestemte grupper, religiøse grupper eller det som du kaller sekter? Ja, fordi det er det som Bibelen snakker om her i Åpenbaringen kapittel 13. At de som ikke vil ta dyrets merke, de vil bli forfulgt, mm-hmm, og det vil bli utstedt ordre om å drepe dem. Det som Pave Francis sier i artiklen som du påpeger fundamentalisme som værende roden til dette ånde. Det er egentlig det, han siger. Der, ja, der ligger en ånde i det her fundamentalisme, som ifølge Pave Francis findes i alle religioner, dermed også kristendommen. Men kort fortæl, hvad er egentlig fundamentalister inden for kristendommen? Ja, det er sånne som for eksempel tror at Jesus skal komme igjen bokstavelig. Det er et eksempel for fundamentalisme. De tror liksom direkte på Bibelens ord. At Bibelen er Guds ord? Ja, og at når den taler sånne konkrete ting, så har de liksom en annen forståelse av denne teksten. Skabelsen, ja, at den har funnet sted. Nettopp. Det er en fundamentalistisk kristen tankegang. Nettopp. Og det betyder så, med de ord, hvis vi nu laver en lille kontekst af de ord, som Pave Francis brugte, er du bibelfundamentalist, så er vi jo, du er en far for samfundet. Ja, ja. Det er nettopp det. Og det er liksom, det er der vi må oppfordre mennesker til å ha Bibelen som vårt fundament, som vår grunnvoll, ja, og at vi skal gå inn på den. Og mens Pave Frans, han sier noe så oppsiktsvekkende, han sier at interreligiøs og interkulturell dialog kan bidra til å oppnå fred, slik at det blir en slutt på all form for fundamentalisme og terrorisme. Okay. Der ser vi hensikten.
Og det at gjøre slutt på alle som egentlig står frem med Bibelens klare ord. Og også disse tre budskapene som vi skal forkynne den siste tiden, som avslører pavemaktens strategi. Men hvilken organisation er Pave Francis leder for? Ja, han er jo leder for den katolske kirke og for Vatikanet. Okay. Og han er jo selv en jesuit, har vært jesuit i 45 år. Og hvis vi kigger 300-400 år tilbage i den mørke middelalder og de 1260 år. Ja. Ja, så var det jo forfølgelse av alle som hadde en annen tro enn den katolske kirke. Betyder det så at den katolske kirke har ændret retning? Betyder det så at fremover så ønsker de ikke at forfølge mennesker mere, hvis de ikke er nødvendigvis katolikker? Nej, det som vi ser i dag er jo at de klær sig i en kristen kappe. Mm-hmm. Og nogen fremstiller den katolske kirke som en kameleon, som ændrer sig efter omgivelserne. Med hvilket formål? Men den katolske kirke, den på en måte, det står i Guds ord, er at den katolske kirke fik et dødsår i 1798, da pave Pius den 6. blev taget til fange af Napoleons herfører Berthier og ført til Frankrike, hvor han døde. Men så står det at det dødsåret skal leges. Så han vil komme liksom i den positionen som han hadde i middelalderen tilbake. Og det makt. Står, hva står det hen? Nej, det står i åpenbaringsbokens 13. kapitel og 2. vers. Okay. Ja. Okay. Så denne forfølgende magt, som vi så i det mørke middelalder, ja, har taget en kristen kappe ifølge Bibelen i dag, ja. Ja. Deltager i disse økumeniske møder, hvor blandt andet synedes adventisterne deltager i, ja, og man forsøger at lave nogle universelle fælles erklæringer, ja, for fredens skyld. Ja. Okay. Det er en tragedie, at den protestantiske verden har latt sig lure av sjøgens trolldom. Og, men det er det som er vært jesuitenes hele motiv, det er å bryte ned protestantismen og det de står for, sånn at de kan føre det tilbake til katolicismen. Ja. Og i bunn og grunn kan det kun lade sig gøre, hvis man fjerner Bibelen som fundament. Ja. Og ikke længere tage beslutninger på en, så siger Herren. Ja. Og du nævnte tidligere, tror du nævnte noget med flertalsbeslutninger. Ja, ja. Og så man har flyttet egentlig sandhedsplatformen, sandhedskilden, fra Guds ord til et flertal. Det er netop det som er, og det kalder de et demokratisk system, og det skal gjelde nå i alle kirkesamfunn. Mm. Mens vi som da vil stå på Guds ord, da skal vi la Guds ord være svaret. For vi skal ikke behøve, når Guds ord sier noe at du ikke skal drepe, og du ikke skal stjele, og du ikke skal si falsk vitnesbyrd, og du skal ikke begjære og sånne ting, så er det liksom, vi skal ikke drive og stemme over om vi skal godta det eller ikke. Det er universelle, absolute prinsipper. Ja, fordi det er skaperne som har satt opp regler for oss skapningene, ja, for at vi skal få det best mulig på denne her vår planet. Og vi burde også understreke at her er vi jo ikke for at promovere en antidemokratisk. Nej, kommunisme, nej, eller andre, nej, former for, nej, regeringsformer. Nej, ikke sant. Nej. Det er slet ikke det, vi er, nej, her for. Vi går ind for demokrati, og vi støtter demokratiet, så længe den bygger på Guds ord. Ja, det synes jeg er en fin måde at sige det på. Jeg vil jo kanskje, jeg vet ikke hvor du vil sette fokus på nå, men jeg synes at vi kanskje kan snakke bittelitt og nevne bittelitt om den religiøse forfølgelsen som eksisterer i dag, ja, og som du har tatt litt inn, hadde litt i starten, men jeg tenkte på sånn som Russland. Ja, og jeg har en artikel her. Ja, flott. Fra Christian Today, hvis vi kan få den opp på skjermen. Her har vi en artikel som fra Christian Today. Datoen er 8. juli 2016. Det er lidt ældre dato, men ikke desto mindre, den er lige så aktuel som den var for lidt over 2 år siden. Den beskriver denne nye lovgivning, som først og fremmest har forbudt Jehovas vidner i Rusland. Ja, det gjelder hvem som helst, ja, hvilket som helst kirkesamfunn. Ja. Men de som ikke innordner seg under staten, ja, de blir tatt. Ja. Og det er jo
Det er jo i sig selv katastrofalt for Jehovas vidner. Man har fået frataget licensen til at fungere som religiøs organisation. Bygningerne, som jeg husker, jeg ved ikke hvor meget artiklen, jeg husker ikke hvor meget artiklen går i detalje, men bygningerne er blevet fjernet. Og så er der andre aspekter, som følger med i denne lovgivning. Ja, det er jo mange ting. Altså, du har ikke lov til å ha religiøse aktiviteter i privat hus engang. Mm. Og hver russisk statsborger er forpliktet til å rapportere religiøse aktiviteter hos naboene. Og du kan bare forkynne for dine egne medlemmer i din egen kirke. Mm. Du kan ikke sitte på et tog og snakke med andre om din religion. Ja. For de som har en annen tro. Sånn at det er veldig sterke, strenge lover som nå har kommet inn, og som gjør at den religiøse friheten, den er liksom, den er borte nå. Mm. Og derfor så er jeg veldig skuffet over, jeg så jo på det som skjedde den 31. oktober 2017, da vår leder for adventistene, Ted Wilson, var i Moskva sammen med og feiret liksom reformasjonen, det vil si de hadde en økumenisk samling mm. sammen med katolikker og ortodokse og masse andre kirkesamfunn. Yeah. Og hvor Ted Wilson kunne takke Putin for religiøs frihet. Mm. Det er interessant, fordi når jeg leser historien, så foregikk reformasjonen ikke i Moskva. Og så vidt jeg ved, var Putin ikke født på det tidspunkt, da Martin Luther og de andre reformatorer. Mm-hmm. Så det... Men tenk å kunne si det i denne ja. Sammenhengen her. Ja. Takker Putin for religiøs frihet i Russland? Ja. Det er jo helt... Det er bare fordi de er lojale mot staten, så blir de ikke forfulgt selv. Mm. Men det vi ser i Russland her, det er en kraftig tilbageskridt mod diktaturstaten, det mod er det. Kommunisme. Ja. Og det er en af de første skridt, man tager igen i antiterrorismens øjne eller lov. En af de første grupperinger, man slår ned på i samfundet, det er de religiøse grupperinger. Ja. Ja. Mm. Og dette ser vi jo nå i flere land. Ja, og det ser vi også på den næste slide, som jeg har her fra Nepal, også i Christian Today. Der er en lov, som forbyder, at man proselytterer. Det betyder, at man driver evangelistiske kampagner som kristen over for hindu. Ja. Befolkningen. Mm. Ja. Vi har jo også i USA, så har det faktisk i Pennsylvania, så er det en familie som ikke fikk lov til å ha bibelstudier i sitt eget hus. Yeah. Og i California så er faktisk de går nå inn for å bannlyse Bibelen, fordi at den snakker imot de homoseksuelle og de lesbiske og disse her transgender-folkene. Yeah. Og da skal det så nevnes at... Man har trukket litt tilbage på denne lovgivning, efter de fik international dækning. Jaha. Men ikke desto mindre, så kan man jo ikke gemme, at teksten, lovteksten forbyder materiale, det vil sige også skriftlig, som fordømmer homoseksualitet. Ja. Men er ikke det interessant da, Mikael, at USA og Høyesterett, de nå støtter de homofile og de lesbiske. Mm. Og det er klart at Bibelen tar jo et avstand ifra det, mm. fordi at den sier at vi er jo skapt til mann og kvinne. Mm. Og at kvinnen og mannen, de forventer en naturlig bruk, ikke sant? Mannen yeah. etter kvinnen og kvinnen etter mannen, og brente sine lyster efter samme kjønn. Mm. Så Bibelen sier jo også at du skal ikke ligge med en mann som du ligger med en kvinne. Altså, Bibelen er jo veldig klar på det. Og dette blir en forfølgelse av Guds folk hvis de løfter fram Guds ord. Mm.
For da blir de dømt efter menneskelige lover, som siger, at du skal acceptere dem og kan ikke sige noget imod dem. Men er det ikke, virker det ikke absurd for dig og måske også for andre mennesker, at samtidig, mens man ønsker at skabe frihed for en gruppe mennesker, som man mener, at de har været forfulgt eller undertrykt, som de homoseksuelle og transseksuelle er, men samtidig så skaber man jo en lovgivning, som forfølger og efterfølgende kan og bliver strafbar. Og denne lovgivning har vi jo også i Danmark. Altså, der er mange, der måske ikke har lagt mærke til, at i oktober 2016 indtraf en lignende lovgivning i Danmark i kraft, som netop kan være strafbar, også for os, hvis vi argumenterer imod homoseksualitet og transseksuelle. Der har været en lidt en del røre blandt de andre kristne samfund i Danmark, men ikke nok efter min opfattelse. Men tilbage til denne absurditet, at du skaber frihed for en gruppe, mens du skaber og forfølger en anden gruppe. Mm. Burde det ikke være det sådan, at lovgivningen skulle jo være neutral? Og det er det ligger jo i sagens natur, adskillelse mellem kirke og stat. Mm. At vi skaber et fællesrum her, hvor både homoseksuelle og kristne eller andre religioner kan fungere i fred og fordragelighed, samtidig med muligheden og den religiøse ytringsfrihed at sige, at ifølge Bibelen, ifølge Gud, ifølge Bibelens Gud, så er denne livsstil jo fordømt. Mm. Uden at den skal have konsekvenser. For os som kristne, ja, som har respekt for Gud, som har givet os denne Bibelen her, som hans ord, Guds ord, så er det klart, at vi vil løfte frem den standarden, som skaperen har givet til os skapninger. Ja. Og hvis mennesker ønsker at være som guder, og lage noget andre lover, end det som Gud har bestemt, ja, så får de lov til det. Men allikevel så skal vi ha frihet. Alle skal få lov å få frihet til å si hva de mener. Ja. Og når vi bare, vi tar ikke våre egne konklusjoner, vi bare henviser til Guds ord, som den standarden som skaperen har satt for oss mennesker. Ja. Ja. Så hvis de skal ta oss, så må de også ta Bibelen. Ja. Nu har du allerede nevnt, det var noen av de siste artikler jeg hadde her, Bibelen som, eller Bibelstudiene, og det var fra Pennsylvania, den har du nævnt, og bægeren fra Colorado, som nægtede at bæge for en transseksuel ja, person her. Mm. Og så vidt jeg ved, så er jo sagen ved højesteretten. Den er noget ved højesteretten ja, i USA. Ja. Så det er en ret bemærkelsesværdig sag, hvor denne bæger er ikke kun kommer i nyhederne, men det som egentlig er på spil her, det er ikke ham som person, men hvad er det, der er på spil her? Der er flere ting. Ja, det er vel på en måde, hvad som er på spil, det er jo Guds ord, som på en måde de ikke respekterer Guds ord. Og så er det selvfølgelig, altså høyesterett, de skal jo tolke lovene, så de tolker lovene slik at ingen skal si noe liksom imot dem, du må respektere dem og sånn. Men i den amerikanske grunnloven så står det at kongressen skal ikke lage noen lover som har med religion å gjøre. Så alle skal få lov til å utvikle sin tro og sine visioner med det. Så nogle af de lov her, som blandt andet Kalifornien og andre stater i USA, det bryder faktisk mod den amerikanske forfatning. Ja, det gør faktisk det. Og specielt når de straffer de kristne, fordi at de løfter frem Guds ord. Ja. Som Guds ord, som tar et avstand fra homoseksualitet og lesbiskhet. Mm. Ja. Så da er det spørsmål, hva skal vi respektere da? Skal vi respektere Guds ord, eller skal vi respektere høyesterettsdommerne i USA? Mm. Og legg merke til en lille innskyldelse her. I fredag så ble den meget omdiskuteret sidste og nye høyesterettsdommer i USA, Kavanaugh, som også er jesuit, katolik, åben jesuit. Han blev
så stemt, på trods af det postyr, der har været omkring, og de beskyldninger, der er kommet omkring ham. Det mener jeg er bemærkelsesværdigt. Det er bemærkelsesværdigt, og så er det jo interessant da, når man undersøker det, og det har jeg faktisk gjort altså, så er alle 9 høyesterettsdommerne, de er utdannet enten på Yale University eller på Harvard University. Mm. Og det er jesuituniversitetet begge to. Så nå har du jesuitutdannede høyesterettsdommere i USA. Mm. Hele rekka. Mm. Mm. Og, og det kommer til å få sin innflytelse. Ja. Ja. Og i den forbindelse så kommer jeg til å komme, synes jeg at vi skal ta med dette også, at Bibelen snakker om at det vil bli en forfølgelse av de som ikke vil ta dyrets merke. Mm. Og vi har jo et annet program snakket om dyrets merke, at det er, vi tror som at dyret, alle de kjennetegnene på dyret passer på den katolske kirke. Og de har et merke, og det sier de at det er det at de har innført søndagen den første dag i uken, i stedet for sabbaten den 7. dagen i uken. Og det er et merke på deres guddommelige makt og autoritet. Mm. Så Bibelen åpenbarer at de som ikke vil ta dyrets merke, de kommer ikke til å få lov å kjøpe og selge, og de vil bli forfulgt. Og det er klart, derfor så synes jeg det er viktig, dette er noe som ligger foran oss, og jeg synes det er viktig i dette programmet at vi toucher inn på det, slik at folk blir oppmerksom på det. Og jeg synes det også er interessant i den forbindelse at Ted Wilson, da, som er leder for 7-dags-adventist-samfunnet på høyeste plan, han sa jo det at det er ikke noe i kikkerten, altså, eller skuddlinjen. Hva sier du på dansk på det? Ikke noe i pipeline? Støpeskeen. Støpeskeen? Ja. Ok, så forteller at søndagslovene kommer, ikke noe som vi vet, sier han. Ja. Og da vil jo jeg si at jeg har jo lest en del om for eksempel i Tyskland, der har de jo i grunnloven, så har de nettopp at de skal beskytte søndagen som en alminnelig hviledag fra arbeid og åndelig fremgang. Ja. Og han som da er Hans Jürger Papier, som er president for grunnlovens rettsinstans i Tyskland, han sier at søndagen må betraktes som hviledag for alle i Tyskland. Ja. Så det er klart at det her er lover om søndagen. Ja. Og i Norge for eksempel så har vi også en lov som sier at hvis du forstyrrer naboen din på søndag, for eksempel ved å klippe gress, så står du i fare for å måtte betale bøter. Ja. Og i Polen så har de også kommet frem med at nå vil de altså stenge alle forretningene, da unntatt jul eller påske eller noe sånt, og i løpet av 2020. Mm. Og her i Europa så har vi jo den europeiske søndagsalliansen, som da ble dannet i juni 2011, som sier at de vil at søndagen skal bli en hviledag for alle her i Europa. Mm. Og for å få til det så samler de nå alle grupper og lag, fagforeninger og institusjoner og alle grener av samfunnet for å støtte opp alle kirkesamfunn, og jesuitene er med og støtter opp og presser på for å få dette fram som en lovgivning i EU. Ja. Og så har du dette som jeg synes også denne såkalte verdensfamiliedag, som er hvert tredje år, hvor siste nå som var i Irland, og hvor paven reiser rundt der og vil løfte fram søndagen som verdens familiedag. Mm. Og pave Frans, han sier jo i dette her miljørapporten sin, Laudato Si, at på side 233-237, der så sier han at akkurat som vi må hvile, akkurat som jorda må hvile, så må vi hvile på søndagen. Så også der trekker han inn søndagen som en hviledag. Så det er mange ting nå vi ser jo også at det flere land nå liksom følger opp dette med å stenge søndagen, stenge forretningene på søndagen. Sånn som Italia, Ungarn, Polen, England eller Great Britain, Tyskland, Norge og så videre. Flere land som nå kommer. Og så hva synes du om det da? Ja, jeg vil
til sidst her sige, at der kommer en videoklip her, som vil netop fremhæve disse begivenheder, denne lovgivning, som du har citeret fra de forskellige lande. Og det går vi meget op i her i Light Channel. Kildehenvisning er utrolig vigtig. Verden skal få øjne op for, hvad der sker i verden. Ikke fordi vi siger det, men fordi Gud siger det. Fordi tidens tegn viser det. Disse tidens tegn, det har en opgave, og det har jo primært for at vise os, hvor vi er i tiden. Sekundær og måske lige så vigtigt er at bevise Bibelens troværdighed. Bibelen er den eneste bog, som har bevist sig gennem årtusinder, ikke gennem århundreder, at den er sandfærdig. Og ikke desto mindre, fordi disse begivenheder, som vi påpeger her, har igen en endetidsperspektiv. Mm. Så når vi tager en af de her emner op, det er nogle nærværende sandheder, som har stor betydning for de mennesker i verden, i de lande, i de 50 plus lande efterhånden, som bliver undertrykt på et eller andet vis, som måske sidder i fængsel på grund af deres religion. Det skal også siges, at vi som synedes adventister har altid været forkæmper for religionsfrihed, uanset religion eller etnisk baggrund. Mm. Så det har ligget i adventismens DNA. At være en forkæmper, hvis vi må bruge de samme udtryk som kapellanen i USA. Men det har en stor betydning også for Gud, fordi Gud har jo skabt dig og mig med en frivillige. Mm. Så religiøs frihed, ytringsfrihed, det er nogle basale og bærende elementer i enhver form for samfund. Og det vil jo også være i samfund med Gud. Mm. Det vil jo stadigvæk bygge på frihed, friheden til at vælge Gud, det vil jo ikke være en diktaturstat. Men den religiøse friheten, som disse verdens religiøse ledere og politiske ledere forsøker å få til i dag, mm. det er en annen religiøs frihet enn det Bibelen åpenbarer. Ja. For de normene som de setter opp, mm. det er menneskelige normer. Ja. Som ikke alltid er i harmoni med Guds ord. Og det er det, vi ønsker at påpege, at der er principper, som disse internationale, som måske på overfladen og til en vis grad, det virker meget fornuftigt, nogen vil sige. Ja. Det virker meget ønskværdigt. Det er højst på tide, vil mange mennesker sige, at disse religiøse ledere sætter sig sammen og finder frem til nogle fælles erklæringer for jo netop at stoppe disse såkaldte sekteriske krige rundt omkring i verden. Ja. Der bliver sat fokus på meget på, at mange af de krige, som foregår i verden i dag, er jo religiøse eller sekteriske. Virkeligheden er jo ret anderledes end det, der bliver sagt mange gange i de officielle kanaler og i medierne. Mm. Så det har en stor betydning for mange mennesker, uanset om du tror på en Gud eller ej, også som ateist, at disse fælles erklæringer har ikke kun en politisk betydning, men også de vil forvandle sig til en lovgivningsmæssig betydning på et senere tidspunkt. Men problematikken er, som du påpeger, det er jo fordi de bygger på de forkerte præmisser. Ja, og vi ved, at det er store kræfter, som er i bevægelse her. Mm. Bibelen åbenbarer, at det er stat og kirke, som vil gå sammen. Ja. Dyrets bilde, stat og kirke, også i USA, mm. som vil presse gjennom dyrets mærke. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kunne få lov at tage frem et punkt til, ja. Som jeg synes er lidt sådan interessant at tage frem. Fordi i kirkene nå, og også i det kirkesamfundet som vi er tilknyttet, så har det også slik nå at de som skal stå på talerstolen, de skal ha lisens. De skal liksom ha førekort, godkjent førekort mm. av de som er ledere. Og jeg synes også det er liksom en brems på den religiøse friheten, fordi så lenge du er et medlem i en kirke, så skal man egentlig bli akseptert til også å stå frem. Med budskapet. For hvis du ikke er akseptert, liksom, fordi hvis du blir betraktet som en som står for noe annet enn det kirkesamfunnet står for, så burde du jo ikke stå i det kirkesamfunnet. Men hvis du står for de holdningene, så burde alle få lov til på en måte også løfte fram Guds ord.
Men i dag har det liksom blitt en, de snører den religiøse friheten inn, vet du, med en slags lasso over, at du for å få denne lisensen, så må du liksom være lydig mot kirken, og du skal forkynne det som være positiv til kirken og det de står for, og så videre. Og hvis du ikke er det, så kan de ta lisensen tilbake. Så dette har også noe med religiøs frihet å gjøre. Mm. Ja. Ja. Men for oss da, som satser på den friheten som Kristus har vist oss i Guds ord, så er det klart at vi står frem med denne friheten og står frem med Guds ord, enten vi blir akseptert av prest eller prost eller hva vi vil. Og så Jesus, han sier jo også at det vil bli en stor forfølgelse i endens siste tid. Alle som vil leve Gud fryktig for Herren, de vil bli forfulgt. Fordi ekte frihet, som Bibelen påpeker, den finnes kun i et bestemt sted. Sannheden. Ja. Og denne sannhed er vores ønske, at alle vil søge med hele deres hjerte, fordi sannheden er absolut. Det er det, vi står for. Vi står for en absolut sannhed. Mm. Og de mennesker, som virkelig brænder og har en inderlig ønske, ægte ønske om at finde denne sandhed, de vil at finde det. Ja. Vi har kun skimtet, vi har kun krasset lidt i verdenssituationen og verdensbegivenheder, når det handler om religiøs forfølgelse, men vi håber, at vi har religiøs været med. Religiøs frihed og forfølgelse. Vi håber, at med dette program, at vi i hvert fald vi har vækket en lille smule interessen for så mange som muligt, for at studere disse emner, inden det er for sent. Det vil have betydning, ikke kun for os to, ikke kun for adventister, men for alle mennesker her på jorden. Så tak igen, Abel, for at du vil være med i dette program. Det var en glæde.